Hej og velkommen til krydsgodt-kampagnen. Det er jo lidt et problem, at man forventer, at cirka halvdelen af de unge ikke kommer til at stemme til kommunalvalget 2017. Vores løsning på det er en langsigtet oplysningskampagne, som skal fortælle de unge, at kommunalpolitik ikke nødvendigvis er godt og kedeligt. Vi fandt ud af, at målgruppen rigtig meget mangler noget konkret information om, hvad kommunalpolitik går ud på. Derudover er de rigtig trætte af, at der er mange kampagner, som bliver lidt til en løftet pegefinger. Vi har derfor skabt en kampagne, som er personlig og tillidsfuld, og som i stedet for at slå folk oven i hovedet, tager dem i hånden og viser, hvad deres stemme kan betyde for dem. Derfor er det første, man møder her på siden, også en lille infografik, som viser, hvad problemet er, og som fortæller, at man her på siden kan finde ud af, hvorfor det er vigtigt, at man stemmer. Hvis man scroller sig lidt ned igennem siden, kan man finde forskellige informationer om, hvad det er for nogle opgaver, kommunen tager sig af i form af noget infografik. På siden Din Kommune kan man klikke sig direkte videre til yderligere informationer på sin egen kommunes hjemmeside. Om kampagnen handler igen om at informere i form af noget infografik, og så var det rigtig vigtigt for os, at man kunne møde kampagnen i sin egen by, fordi det ligesom er her, kommunalpolitik rent faktisk kan gøre en forskel. Vi har lavet en tagline, der hedder "Hvad er vigtigt for dig" på vores plakater, som henvender sig direkte til den enkelte. Vores hashtag er krydsgodt, som også er vores navn på vores kampagne. Og det har vi valgt, fordi det er sådan lidt skævt og personligt, underspillet humoristisk, og ikke bliver den her løftede pegefinger og noget provokerende. Sammen om det siden viser lidt, hvordan vi har tænkt os at hive fat i målgruppen. Vi kunne rigtig godt tænke os at have en række kendte mennesker som ambassadører for kampagnen, sådan så de ligesom kan nå ud til målgruppen via deres egne sociale medier og dele budskabet på den måde. Vi har lavet den her t-shirt, som vi tænker, at de kendte skal have på i forbindelse med, når de viser sig i forbindelse med kampagnen. Men det er også en t-shirt, som alle kan købe, og dermed er alle ligesom velkommen til at blive en del af vores kampagne. Så har vi lavet en lille kampagnevideo, hvor vi også tænker, at de kendte skal indgå. Det har været lidt svært for os at få fat i nogle kendte, der havde tid til at være med. Så derfor har vi selv valgt at agere ambassadører, så I bare kan se, hvad vi mener. Den får I lige lov til at se med det samme. Det handler om dig. Det handler om mig. Det handler om os alle sammen. Vi stemmer, fordi vores mening betyder noget. Vi stemmer, fordi vi har noget på hjertet. Vi stemmer, fordi vi kan gøre en forskel. Kryds godt. Kryds godt. Ja, og den afsluttes igen med vores tagline og vores hashtag. Og det er meningen, at den her video både kan køre som tv-reklame, men også på SoMe. Og grunden til, at vi gerne vil have de her kendte ambassadører med, er fordi de ligesom kan skabe den her genkendelighed og identifikation hos målgruppen. Så det var egentlig vores koncept. Jeg håber, I kan lide det, og tak fordi I kiggede med.